Jo, det gør du bare. Så er der ikke så langt ind. Det er fint nok. Kom bare. Kom så. Hvor koldt er det, siger? Ikke ret koldt. Det er varmere end luft. Det er varmere end luft. Kom så. Meget koldt. Det er bare fint. Før du kommer ind, før for året. Og så er det overstået. Så skal du ind og have varmt brusbad. Tæl ned på 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu. Kom så. Du kan ikke tælle igen. Bare for 5. 5, 4, 3, 2, 1. Nu. Skal du huske at sige nu? Nu. Åh. 5, 4, 3, 2, 1. Nu. Woo! Det er for godt, det her til. Det er dejligt, er ikke det? Det lyder ikke så meget, det er dejligt.